Hejsan, så skal vi til at lave noget svensk. I har fået jeres iPads, og på jeres iPads, der skal I gå på Google. Når man er kommet ind på Google, søger man på dansk Gyldendal 3-6 og vælger den, der hedder dansk 3-6 gyldendal.dk. Herinde, der skal man logge ind. Det gør man med sit Unilogin. Altså med sit Unilogin. Så logger jeg ind. Godt. Så er jeg inde på portalen. Herinde, der kan man gå op i forløb. Det skal I gøre. Og så skal I vælge læseforståelse. Og så skal vi ned i læs svensk. Okay, så ned i læs svensk. Så trykker man på den her ude under forløbet. Læs og hør fortællingen i skymningslandet. Den trykker man på, og så går man ellers i gang med at læse teksten. Igen skal man huske, at man skal logge ind med sit Unilogin. Det skulle den gerne gøre automatisk. Her er altså teksten. Den læser man. Ord i fedt, de er oversat ud i siden, og ellers så bruger man ordbog til at oversætte ord, man ikke forstår. God fornøjelse. I øvrigt, så kan man trykke på oplæsning, og så kan man få en mand til at læse op. Ibland ser mamma så ledsen ut. Det kan være en god idé, hvis man vil høre, hvordan det lyder, men man skal altså ikke nødvendigvis få det oversat. Når man har læst teksten, så skriver man ned ganske kort, hvad teksten handlede om. Hvilke ord var svære at forstå, hvilke ord kunne jeg sagtens forstå, og måske lidt om, hvad man synes om teksten. Vi ses. Hejsan allihop.